Marie i top og top 10. Til døren den smækker lige. Nu er han betjent i midtbyen. Livet det er fuld af fod. Kører bare derudad, her det er hos. Stop det der, det er for dut, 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 dut. Han er max. Lugter du den slags? Når den falder i slag. Fanger han skurken i dag. Det er Bunkers. han er bindet gal. Bunkers. Uden tvivl helt gak, gak. Bunkers. Tager en anden stjerneplads. Hej, han giver den gas, gas, gas. Bunkers. Til alt er ude af kontrol. Ligger fatalt, spændt optimalt. Om den blokerer, så smager den totalt. Man kan ikke styre hans sande natur. Og det var han helt den her. Det er Bunkers. ja, det er lige der. Ganske nemt. Bunkers er her. Bunkers. Den tyvagtige taske.